Vores næste spørgsmål er fra Kaja, der har skrevet en mail til os på support@min-mave.dk. Hej, jeg er gravid i uge 26, og jeg har lige fået konstateret gruppe B streptokokker og skal starte i behandling i morgen. Min læge ville ikke rigtig forklare mig, hvad det havde betydning for min graviditet, udover at de har kontaktet min jordmor, og at de ved min fødsel skal vide, at jeg netop har de her streptokokker. Kaja vil så gerne vide, hvad den her infektion har af betydning på hendes graviditet og fødsel. Jamen, gruppe B streptokokker, eller GBS, eller hemolytiske streptokokker, er noget, som langt de fleste damer går rundt med. Der er rigtig mange af os, som har det. On-off, kroppen slår det ned, det kommer tilbage. Man kan have det i sin urinblære, man kan have det i sin skede, og man kan have det nede omkring endetarmsåbningen og i sit mellemkød. Så man kan sige, hvis der var nogen, der undersøgte alle damer i Danmark, så ville rigtig mange få det konstateret. Men man behandler ikke alle for det her GBS, man behandler for det, hvis man ser det. Og når man er gravid, så er der en risiko for, at bakterier og andet skidt og skrammel kravler op gennem livmoderhalskanalen op til fosterhinderne og gør dem mere sprøde, mere sårbare, øger risikoen for, at vandet går før tid, sådan så at man føder for tidligt. Okay. Så derfor, hvis man finder det, så vil man selvfølgelig gerne slå det ned med den her antibiotikakur, som Kaja er blevet tilbudt at få allerede nu. Og GBS, hvis man har det, så ved vi, at så er der en stor sandsynlighed for, at det kommer igen og igen og igen. Og derfor vil man, når man kommer ind til fødsel, hvis der står på ens journal, at man har fået konstateret GBS i løbet af sin graviditet, så bliver man simpelthen tilbudt at få en dropadgang og få antibiotika ind i sit system. Sådan så, at hvis man har GBS på det tidspunkt, man føder, så bliver det slået ned, og det her antibiotika går også via moderkagen og navlestrengen over til barnet. Sådan så, at når barnet bliver født, så maser det sig jo ned igennem skeden, der er fyldt med de her streptokokker, og barnet bliver smurt ind i det. Og derfor så skal barnet også have det her modstandskraft i form af antibiotikaen, så man får tilbudt antibiotika flere gange hen igennem fødslen. Og hvis man kommer ind med pressetræng føder uden at have fået antibiotika, så bliver man tilbudt at blive indlagt til observation med sit nyfødte barn i nogle døgn efter fødslen, simpelthen for at sikre sig, at det ikke udvikler sig. Okay. De fleste af dem, der har gruppe B streptokokker, de har det ikke længere ved fødslen. Men det er nogle ganske få fødeafdelinger i Danmark, der tester, når man kommer ind og kun giver antibiotika, hvis man har GBS. De fleste fødeafdelinger i Danmark, de har ikke det system. Det er noget helt nyt og spændende under udviklingen. Så hvis man ser den her video nogle år senere, så er det garanteret noget, der har spredt sig ud i Danmark, fordi det er rigtig spændende, og det er virkelig sådan noget fagnørdet, groundbreaking work, der er i gang med at blive lavet i Kolding og i Aarhus, så vidt jeg husker, at de to steder, det er nu. Hvor man simpelthen bliver podet fra sin skede, når man kommer ind i fødsel, hvis man har haft GBS tidligere, og så bliver det testet, og i løbet af nogle få minutter har man svar på, om man har brug for antibiotika, eller man ikke har. Okay. Der er ikke nogen fornøjelse i at få antibiotika, som jo kan give dårlig mave og ondt i maven, hvis man ikke har noget behov. Nej. Så det er sådan noget af det der, hvor man tænker, fedt, at der sker noget udvikling. Yes, man, vi bevæger os i en god retning. Ja. Mindre brug af antibiotika er altid godt. Bestemt. Så det er egentlig det, det kan, det her GBS, det kan give for tidlig vandafgang i graviditeten. Mm. Og ved fødslen, hvis barnet får det, så er det altså en rigtig alvorlig infektion at få. Okay. Hos det her helt nyfødte spædbarn, som ikke har et stort og stærkt immunforsvar og nedkæmpe det med. Men de damer, der har det, det er sjældent, de har symptomer fra det. Det er som regel noget, man finder, fordi man har blærebetændelsessymptomer. Så tester vi for det, og så finder vi GBS i urinen. Eller hvis man kommer ind, og man har skedesvamp eller noget andet skedeproblematik, hvor man er i tvivl om, hvad det er, man bliver podet med sådan en lille vatpind fra skeden, og får det sendt ind for at finde ud af, hvad er det, der gror her, der bliver ballade. Og så finder man en GBS-infektion der. Altid, fordi det var så mit næste spørgsmål, hvordan man ligesom finder ud af, at man har det her GBS. Så det var bare et godt svar til jer gravide kvinder derude, at hvis I føler, at der måske er noget, hvis I har smerter, der kunne mindre om en urinvejsinfektion, som man jo ikke kan mærke, når man er gravid, så reager på det og få det tjekket hos lægen. Ikke? Og så generelt er det altså også sådan, at hvis man har GBS, og man føder, uden nogen opdager det, så er det her infektion hos barnet virkelig sjældent. Okay. Så det er sådan en gå med livrem og seler tankegang, der gør, at man vælger at give antibiotika her til dem, hvor vi ved, du har en stor sandsynlighed for at have det.
Men der er masser af damer, der aldrig bliver testet for det, og langt de fleste af dem, de har det ikke. Og langt de fleste af dem, der har det, der får barnet ingen problemer alligevel. Okay. Men når vi nu ved det for Kaja, og de andre damer, vi ved det for, så behandler vi selvfølgelig. Ja, altid, Stine. Tak for et godt svar. Og vi håber selvfølgelig, du kan bruge det til noget, Kaja. Mm.